Jeg har jo trækket tommelfingeren ud og læge. Jeg har sprækket en elve, og naven er kommet død. Jeg synes, at man skal have lov til at lægge arm på bar, selvfølgelig. Jeg synes, at det kan være en rigtig god idé for dem, der synes, det er sjovt. Men jeg synes, at man skal forstå forskellen mellem at være en atlet som mig, der yder mange timer i ugen på at træne. Gå. Mange penge på at rejse ud af de store konkurrencer i verden. Jeg træner, spiser og sover ordentligt. Ellers kan jeg ikke holde det her niveau. Hvis jeg kun lader arm i en bar, for eksempel, så har jeg jo aldrig kunnet komme til verdensmesterskab og komme hjem med et guld. Det går ikke. Jeg kan lide at vinde. Jeg skal ikke lide. Jeg kan godt lide at vinde. Tilbage til 2016, når jeg startede, var gift og boede i Sverige, så havde min eksmand en god ven, der spurgte mig gang på gang, om jeg ikke skulle begynde at lægge arm. Og jeg havde en masse undskyldninger. Og han er fysioterapeut og en meget dygtig armlægger selv. Og han overtygede mig som, at jeg skulle teste med en pige fra det svenske landsholdet, som jeg så nemt bankede i bordet. Og efter den tur, så blev jeg sådan meget begejstret for det selv. Det gik nok en måned, tror jeg, før jeg kom til den første træning. Sådan er jeg aldrig stoppet. Aldrig nogensinde. Jeg elsker træningen, selvfølgelig den fysiske træning, den der udfordring, at jeg skal presse mig langt ud af kanten af det, som de fleste mennesker vil synes er ubehageligt. Men jeg elsker også den sammenholdning og den gemenskab, altså den ting, vi har sammen i klubben. Det er godt. Hej, Anna. Hej. Og det har jeg alle steder, hvor jeg har trænet hen, uanset hvor jeg kommer, så føler jeg altid det samme. Jeg elsker armlægning, jeg elsker mennesker, hjælper hinanden. Jeg synes, hver menneske skal have som din egen hobby. Så det tror jeg til mig, det er min hobby. Hvornår jeg er derovre, står med mennesker, holder armen, snakker sammen, jeg slapper af. Så jeg er frisk at komme på arbejde igen. Og nu skal vi først varme op, det må man gøre ordentligt. Ellers kan man beskade sig, selvfølgelig. Det er meget stort pres på lede og ledebånd og sener og den typen af ting. Så vi prøver at varme det ordentligt op, for at gøre noget andet. For det gør ondt at blive dygtig. Det findes en sjov t-shirt, som rigtig mange barer, der siger, armwrestling gør først ondt, kun ondt de første 5 til 8 år. Jeg tror, kvinder er mere udholdende over for smartere end mænd. Helt ærligt, så tror jeg, at de har lidt bedre mulighed for at presse os over grænsen. Ikke noget dårligt om mænd, men kvinder har en lidt højere tærskel for, hvad det kan, og hvad det kan yde, før de stopper. Han tager et godt greb her. Nu skal jeg blive banket. Jeg træner næsten kun med mænd, og det gør jo mange kvinder, for vi er ikke så mange kvinder, som er mænd selvfølgelig. På verdensbasis er vi selvfølgelig mange kvinder, men i Danmark er vi ikke så mange, og mange andre steder heller. Så det bliver til meget træning med mænd. Så min udvikling, fordi jeg træner med nogen, der er meget stærkere end mig hele tiden, går i hurtigere, selvfølgelig. Okay, gå. Nu piner jeg dig ikke. Nu prøver vi at blive heroppe i den her. Og så prøver du at finde ud af, hvad det du skal gøre i stedet for, okay? Vi ved jo, at hun er verdensmester, både højre og venstre arm. Så nej, jeg synes faktisk ikke, at det gør noget. Altså, man lærer mere ved at tabe, end man gør ved at vinde. Bøj dit håndled. Yes, bøj dit håndled. Og på den måde, så lærer vi jo igen bare endnu mere ved at have sådan en som Anna har. Så helt bestemt, så det gør slet ingenting. Jeg så gerne flere kvinder, der kom ind og sidder og lagde arme, så det var derfor, det de kan jeg også sagtens, det har vi jo beviser på her. Hvordan føles det? Godt. Altså, alle har lov til at lægge arme. Du må være blind, du må være døv, du må sidde i kørestol, du må være handicap. Vi har alle mulighed for at lægge arme. Det synes jeg er en af de absolut største ting, og det er det, som gør, at jeg bliver ved det. Jeg selv også yder en masse til sporten, at være dommer, at være koordinator for det. Jeg synes, det er vigtigt.
Jeg tror, at alt det får mig til at blive ved. Jeg har ikke fundet den anledning endnu til at stoppe, i hvert fald. Back pressure. Rise. Yeah, rise and back pressure, jeg kan ikke. Så jeg er nødt til at koppe. Ja, og holde mig. Ja. Ja. Jeg er nok vokset op med det, at man skal hjælpe alle, og at alle skal have en mulighed. Og her kan jeg jo selv yde lidt, for at andre også skal få den mulighed. Når jeg står der med nogen, der sitter for eksempel i kørestol eller er blinde, så er jo belønningen, når jeg ser, at det vinder. Den her vinst og den glæde, som det kommer ud af, at det får en vinst, eller at det måske faktisk får en medalje, som de kan tage med hjem, hvor det nu kommer fra. Det er en lige så stor belønning, som når jeg får min egen medalje, faktisk. Godt. Yes! Godt! Jeg træner ikke kun, fordi at jeg vil blive stærk og dygtig på armlægning. Jeg træner også rigtig meget, fordi at jeg kan lide dem, jeg lægger arme sammen med. Vi holder godt sammen, vi hæpper på hinanden, vi hjælper hinanden. Også det der, at man kan komme til en træning kun for, at man synes, det er hyggeligt at træne sammen. Ikke fordi, at man har som mål som mig at blive bedst i verden. Den der sammenholdning, den er helt særlig. Jeg har ikke oplevet den andre steder, end jeg gør i armlægningen. Vi gjorde det jo førhen på værtshuset. Og der var jeg lidt god til det, så det synes jeg, det kunne være sjovt at tage op igen. Gå. Ja, bedre. Meget bedre. Bryd dit håndled. Håndledet, ja. Ind. Da. Yes! Godt! Ja, det er jo lidt på en anden måde, kan man sige. Der er jo mange ting, man godt må gøre, faktisk, inden for den her sport. Det her er et armlægningsbord. Det er helt og holdet udviklet til at lægge arme på eller træne armlægning ved. Der er håndtag. Det kalder vi for en pink. Dem skal man holde an i. Når der er en kampe, og du ikke holder an i det mere, så får du en warning. Hvis du så ikke regriber inden for 3 sekunder, hvis jeg husker rigtigt, så får du en foul. Så har du tabt. Det her det er så en elbow pad, og det her er en pin pad. Min elbow skal befinde sig indenfor det her, og det må heller ikke komme luft imellem. Pinpadden er til for 2 ting. Selvfølgelig for at se, når du har vundet kampen, men også for at stoppe, sådan at du ikke kommer for langt ned. Det kan selvfølgelig blive elbowbeskaddelser og skulderbeskaddelser, hvis du kommer for langt ned. Så det er en sikkerhedsting. Her er en billede fra 2019, og man kan se, at jeg har været meget kortbarberet. Det har været sådan en lille sådan, jeg må ikke sige fuck off i tv, men det gør jeg alligevel, en fuck off frisør. Og det var også en begyndelse på noget helt nyt for mig. Jeg sådan, nu skal jeg forandre mig selv lidt, og jeg havde lyst på at forandre alt. Men det er et trademark, og har været et trademark i lang tid før med den her korte frisør. Jeg tror, det var et valg, fordi jeg har været meget sød og blød som pige og dame eller som kvinde. Og så på et tidspunkt så indså jeg til, at jeg har ikke lyst på at være sød og blød mere. Jeg følte faktisk var lidt sej og lidt tuff og fortælle, at kvinder også kan løfte tungt og gøre styrkesport. Synes jeg? Pain. Jeg prøver igen. Okay. Jeg har en meget blød side. Det skal man nok være klar over. Jeg er meget følsom over for andre mennesker og dyr, og jeg ønsker, at alle i min nærhed skal have det godt, og jeg bliver meget ked, hvis nogen har det dårligt. Jeg har en meget blød side, den kommer bare ikke frem, når jeg lægger arm. Måske lidt, når jeg hjælper fyrerne eller snakker, når jeg opmuntrer dem til at yde lidt mere, eller fortæller dem, at det gør et godt job, så kan man nok se det lidt imellem. Mange synes jo, jeg er en smule skræmmende, når jeg lægger arm, selvfølgelig. Jeg ser jo lidt sådan, lidt som jeg skal morde nogen nærmest. Og det er ikke det, der er tanken. Tanken er mere, godt, yes! Det skal yde så meget kraft som muligt. Det er fra 22. Og det er faktisk verdensmesterskab i Tyrkiet, og det er det, jeg er allermest stolt over. Jeg var 46 år gammel, når jeg vandt den her elitklasse for første gang. Og jeg har også blevet spurgt flere gange, hvad er det, der driver dig til at blive ved, når du ikke får løn, når du ikke får betaling, når du ikke får erkendelse, når du kommer hjem til dit land. Det er en medalje nu, det er, at jeg vinder. Det er for mig selv, jeg vinder. Det er ikke for nogen anden. Selvfølgelig konkurrerer jeg for Sverige, jeg har det svenske landsholdtrøje på det, men det, der er vigtigt for mig, det er, at det er mig, der vinder. Det er jeg, som har vundet. Jeg fløb til Saudi-Arabien, af alle steder i verden, og skulle konkurrere World Combat Games, og det var første gang, vi blev behandlet på en måde, som jeg var helt fantastisk for mig.
Det var ligesom at komme til et olympisk spil, hvor vi blev hentet i lufthavnen af chauffør, og vi fik komme til et særligt hotel, og alting var lovet for os på forvejen. Og jeg tog 2 sølv, og det er mega stolt af. I World Combat Games så kommer jeg hjem med 2 sølv i min egen vægtklasse. Det er virkelig godt. Det er min største ønske, at jeg kan blive ved, at jeg skal få blive fri fra en skade, der er så stor, at jeg ikke kan blive ved. Jeg har haft store problemer med mine skuldre indimellem. Alle disse ting er egentlig små i forhold til det store problemer, jeg snakker om, at man trækker et ledbånd af, eller en muskel af, eller noget andet. Men jeg har faktisk lagt arm med en pige i Bulgarien, hvor hun stillede sig op i en position. Vi begyndte at lægge arm, og jeg kan mærke, at hun står i en meget farlig position, en dårlig position. Men jeg kan jo ikke opgive min kamp, og så bliver jeg ved med at presse på, og så kan jeg have krasset i hendes elboknogler, hvor det siger, og så går det hele. Og hun får tage min ambulance væk fra. Selvfølgelig vandt jeg kampen, men på bekostning af hendes elbo. Og det er jo en skrækkelig ting. Samtidig så har vi jo sikkerhedsforskrifter, hvor man skal stå med skuldrene, hvor man skal holde sin arm, og det er for det ikke skal ske uheld. Men uheld kan jo ske alligevel, selvfølgelig. Og jeg synes, det var meget værd at tage tommelfingeren ud af ledet og få den presset tilbage med sig selv, hvor jeg fik sætte den på plads igen, fordi jeg ikke var hjemme i Danmark eller Sverige. Eller den gang min elbo knækkede, og jeg kunne høre, når det sagde, og så tænkte jeg, shit, nu gik det galt. Og det gjorde det jo selvfølgelig også. Men det er nok det, der har hent mig, der er værst. Jeg synes, at så længe jeg ikke brækker min arm, så er jeg helt fornøjet. Og hvis man er en rimelig smart atlet, så finder man jo en vej rundt sine skader selvfølgelig. Jeg håber på de olympiske spil. I hvert fald for de yngre, så er det min drøm, at det skal få lov til at komme i de olympiske spil. Det er min store ønske. Jeg ønsker også, at det skal blive mere accepteret, at man lægger arm, og at armlægning er en elitesport på mange måder. Jeg ønsker og håber på, at i fremtiden så findes det landshold, der har løn i Danmark, i Sverige, i Finland, i Norge, hvor man ikke skal kæmpe, hvor det ikke skal komme fra en mor og fars eller egen lomme, eller hvor man skal løbe rundt og søge sponsorer, fordi man ellers ikke kan komme afsted. Det er mit store håb. Mit mål i år det er at komme på pal, altså første, anden eller tredje plads på det europæiske og verdensmesterskab. Mit store mål det er at vinde verdensmesterskab en gang mere i den der åbne klasse, og se om jeg kan, om det var en fluk, at jeg vandt, eller hvis jeg faktisk var lige så god, som jeg har troet. Jeg kan blive ved i lang tid nu. Jeg er 48 nu, og jeg tror, at jeg måske kan blive ved til jeg er 60, hvis jeg passer godt på.